Skål for fanden. Men det er så der, at nonnen siger til sømanden. Er det dig med hemorrider, eller er det bare mig? Men det er jo fordi, at altså, da de var på tømmerfloden, så var det hende, der troede, at det var ham, som havde det, ikke? Altså. Skat? Lyseslukker. Den 29. marts.